Velkommen, Roland Møller. Du er tidligere indsat, og i dag tager du rundt og holder foredrag om det. Du mener, det er en god idé at bytte fængselsstraffen ud med en uddannelse. Hvorfor det? Det mener jeg af flere årsager, men den væsentligste er jo, at vi alle sammen godt klar over, at det gælder jo om at få fat i dem, inden de havner i fængslet. Fordi fængslerne gør ikke nogen folk til bedre mennesker. Tværtimod, så lærer de alt det, de ikke kunne i forvejen, som vi også hørte i indslaget. Så jeg synes, at det er en god idé, og jeg tænker også, altså nu har vi prøvet med så mange forskellige tiltag igennem så mange år, og der er ikke blevet mindre kriminalitet. Så lad os da prøve nogle nye ting af. Og lige præcis det her med at tage dem, inden at de når at komme ind i et rigtigt fængsel, det tror jeg er en ret god idé, faktisk. Du har været med i filmen R, som handler om det hårde fængselsmiljø, og så har du siddet inden for vold. Hvad er det, du har oplevet, som gør, at du synes, at det kunne være en god idé? Jamen, jeg har set, at der er mange af de folk, som der havner i fængsel, faktisk er nogle fornuftige unge mennesker, som er kommet på en forkerte side af loven på et eller andet tidspunkt i deres liv. Og så har de ikke formået eller haft ressourcerne eller baglandet til at kunne tage det skridt og komme væk fra det igen. Jeg plejer også at sige, at man er ikke lukket ind i et fængsel, man er lukket ud af samfundet, og det er faktisk kampen tilbage i samfundet, der er den allerhårdeste. Men jeg tror alligevel, der er mange, der ikke kan være med at tænke på, at det her det måske kommer til at virke nærmest som en gevinst, en præmie, at man, når man begår noget kriminalitet, får lov til at få en uddannelse. Det er vel ikke en straf? Jeg synes mere, man skal se på det, at det er spild af ressourcer og energi at have nogle folk siden den, og så ikke bruge den tid, vi nu har til et eller andet fornuftigt. Altså. Hvorfor tager vi ikke fat i dem og prøver at vise dem den rigtige vej, i stedet for at slå dem oven i hovedet, og så når de ikke forstår det, så slår vi dem endnu hårdere oven i hovedet, og så forstår de det stadigvæk ikke. Altså, vi må prøve noget nyt. Der skal noget alternativ tænkning til. Synes du, at man tænker nok på ofrene så, som måske har været udsat for noget, som har gjort, at de her unge skal i fængsel, som det er nu? Nej, der bliver heller ikke tænkt nok på ofrene, men jeg synes måske, at man skal skille debatten ad. Det er måske to forskellige debatter, det her, ikke? Fordi selvfølgelig skal vi tænke på ofrene, det er klart. Men at blande de her to ting sammen, det giver ikke nogen mening. Fordi hvad er det for et resultat? Vi vil gerne have et samfund, som er mere trygt at være i. Derfor må vi også tage fat i nogle af dem, som der ikke kan finde ud af at holde reglerne her i samfundet. Tak skal du have, Roland Møller. Velkommen.